tror i virkeligheden til min 18-års fødselsdag først, jeg fik barberblad og sådan en razor. Og så brugte jeg det en gang om måneden eller sådan noget, men det var ligesom der, jeg begyndte. Og så brugte jeg lidt mere, men det er fordi, jeg får en lille smule sådan her, og så kommer der noget hernede. Men det er meget dunet, og jeg er en lille smule lyshåret, og det har været meget lyshåret som barn. Så jeg tror, mit skæg er slet ikke blevet mørkt. Her er Esben, Johannes og et mandpanel. Vi har spurgt dem om, hvad skæg egentlig betyder for deres maskulinitet. Da jeg havde lidt mere skæg, sådan, hvor man kunne mærke det, hvis man kyssede med en pige, for eksempel. Så fik jeg tit at vide, at det var dejligt, så kunne man mærke, at man var sammen med en mand. Eller et eller andet. I den dur, ikke? Så kunne man mærke, at man var sammen med en fra det modsatte køn. I har sagt til en, sådan, at ens skæg krasser. Det bliver man rent, det bliver man glad af. Det gør man sgu da, det gør man da. Krasser eller skæg? Nej, det krasser, så tænker jeg sådan, fuck hvor godt. Darwin mente, at skægget var upraktisk og helt uden funktion. Derfor synes han, at det var underligt, at skægget ikke forsvandt med evolutionen. Men det er her altså endnu. Og ifølge Darwin skyldes det udelukkende, at kvinder tiltrækker sig skægget og vælger at få børn med skæggede mænd. Det er lidt af sådan en urting. Det er sådan, mændene har hår på kroppen, og derfor har de også skæg. Så det er lidt i virkeligheden måske også sådan en kønsrolle ting, at mændene det er dem, som får skæg og hår på brystet, og damerne det er dem, som så ikke har. Moderne mænd har skæg. I hvert fald, hvis vi spørger reklamer og modemagasiner. Men styrker moden egentlig maskuliniteten? Udseende er begyndt at betyde noget for mænd i langt højere grad. Det er vigtigt for yngre mænd at se ud som de andre i den gruppe, de tilhører. Og det føles trygt og rart at ligne de andre. Altså gro et skæg, eller dyrk sport og se veltrænet ud. Det vil gerne, at det skal se godt ud, og det skal fylde meget mere stor skæg, og det skal være bare ren linjer. Det er meget vigtigt, det skal bare se flot, men stadigvæk have meget skæg. Det store skæg, tror du, det er kommet for at blive? Det er det. Ja. Det bliver ved med at være mænd med store skæg? Ja, det tror jeg, det kommer til at blive på år. Det er i hvert fald 2 år mere. Det her, det er min røde Ferrari. Jamen nu putter jeg lige noget olie i, for at det ikke skal blive tørt. Så det er lækkert og blødt. Og så synes jeg egentlig bare, at når jeg kunne få et skæg, som er stort og fyldigt, så synes jeg bare, det var fedt at have det. Også lige så meget fint, at nogen der ikke kan. Esben har en helt bestemt stil, men er skægget en modting for ham? Nej. Det er jo så meget sjovt, at det er så også moderne, men det er ret ligeglad med, fordi jeg begyndte at gøre det før, det blev rigtig moderne, og jeg har også tænkt mig at fortsætte med. Det tror jeg gør meget, at det er en modeting i virkeligheden også, fordi det jo er noget, man tager på. Man vælger at bruge en måned på at tage sit skæg på, så man er med på den mode. Er det fordi, det er mode også, at der er en del af dig, som der gerne ville kunne få måske? Ja, det er det. Det er ikke kun for det sådan gammeldags maskuline ved at have et skæg. Det er også fordi, det ser fedt ud. Hvis man skal være med på moden, så skal man fandme have sig et ordentligt skæg. Men jeg synes altså, at nogle af de der fyre med fuldskæg, der er et eller andet ved skægget. Måske er det fordi, de har sådan afrundet eller sådan noget, men det ser mindre maskulint ud. Måske er det bare fordi, det går lidt på mode sammen med det der hipsterfænomen, som heller ikke sådan er standard maskulint, men som er sådan lidt Du er ret i det moderigtigt. Alexander den Store var enig med Darwin. Skægget var upraktisk i nærkamp. Derfor skulle tropperne fjerne skægget. På Sokrates' tid blev skægget et udtryk for viden. Man var klog og oplyst, hvis man havde et skæg. Er man også det i dag? Ja, men i forhold til børnene, så vil man en gang imellem få lidt mere autoritet, fordi man ser ældre ud med et skæg. Der tror jeg faktisk godt, at jeg kunne bruge den der autoritet, som man i virkeligheden får. Altså, og lige så snart man får leveret den der autoritet, som man gør, fordi man har et skæg i forhold til, når man er set igennem børns øjne, så får man jo også den, altså så bliver det krævet, at du er en, der har autoritet, så derfor tager man den på sig, ikke? Et eller andet sted, indtil man rent faktisk bliver stabil og voksen og gammelklog og vis. Indtil man kan leve op til det, man måske udtrykker, så er det jo meget godt at prøve at udtrykke det alligevel, fordi så kan man jo øve sig i at udtrykke det. Skægget betyder altså noget, men for de mænd, vi har spurgt, er det ikke afgørende for deres maskulinitet. Men man kan bruge skægget til at udtrykke sin personlighed. Hvis skægget ikke kan styrke maskuliniteten, hvad kan så? Og det, sådan tror jeg, det er med alle mennesker, at det er et skjold, som man sænker ret hurtigt. Men det er i virkeligheden et skjold. Altså, man kan jo sagtens leve med det. Man bliver jo heller ikke en enspænder, eller kan aldrig nogensinde få sig en pige, eller noget i den stil, vel? Og man kan jo sagtens altså, som person komme over det. Ja, det kommer an på, det, eller være strålende nok til at
eller sådan opvejet med det ved sin personlighed, eller ved jeg. Selvværdet og maskuliniteten bliver ikke styrket ligegyldigt, hvor godt du ser ud, eller hvor lækkert hår, skæg eller tøj du går rundt i. For at styrke din maskulinitet skal du komme i kontakt med dine følelser.